Hej alle sammen, i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver det her cat eye winged eyeliner look. Jeg kan godt lide at bruge det til hverdag, hvor man ligesom pifter sit outfit op og giver det en lille smule mere kant. Man kan også kombinere det med en flot øjenskygge og bruge det til lidt mere festlige lejligheder. I så fald, hvis I gerne vil se, hvordan man får det her flotte cat eye look, så kig med her. Det er en god idé, inden man lægger eyeliner eller øjenskygge eller noget som helst andet, lige at lægge en lille smule primer på øjenlåget eller en lille smule concealer, der absorberer noget af alt det olie og fedt, der nogle gange danner sig på øjenlåget, og for eksempel også på næsen. Det har jeg gjort, så lad os bare gå i gang med eyelineren. Jeg synes, det er nemmest, når man lægger eyeliner, at starte med en blyant, og så lægge den flydende ovenpå eventuelt. Så det er det, jeg vil gøre. Mit tip, når man kan lave eyeliner med blyant, det er at lægge en lille bitte tynd streg så tæt på øjenlæberne, som overhovedet kan komme. På den måde, der gør du øjet større og åbner det op. Men hvis du laver en linje, der er meget tyk, så går du bare dit øje mindre, og så spænder du lidt ben for dig selv. Så derfor der skal man øve sig i at lægge en lille tynd linje, og så start den omkring midt på øjet, og så træk den ud. Så kan du bagefter lægge den ind i hjørnet, hvis det er det, du har lyst til. Så nu går jeg i gang med den her. Hvis du synes, at du er så tilfreds med at lægge en fuld linje ud, så læg en masse små strøjser til det sammen giver linjen. Det synes jeg tit er nemmest, også fordi det er meget blødt, det du arbejder deroppe omkring. Det er også vigtigt at lægge mærke til, at linjen skal blive tyndere og tyndere, jo længere du bevæger dig ind i hjørnet af øjet. Den må godt være en anelse tykkere herude, det åbner også mere op, og det gør plads til den vinge, vi skal lave senere. Pennen til at gøre det her, det er, hvis du er en lille smule tilfreds med din eyeliner, og hvis du ikke synes, den er helt tynd nok, så lige efter du har puttet den på, så kan du faktisk formindske den med dine fingre og smudge den lidt ud. Det kan man også gøre med en svamp, der nogle gange sidder bag på pennen. Det glemte jeg helt at sige. Den her eyeliner er fra L'Oreal, og den ser ikke ud til at have noget specielt navn, men den er rigtig god. Når du er tilfreds med dit look, som det ser ud, så kan du bagefter gå tilbage og fylde det ud med enten en gel, som jeg også har, som jeg vil give nogle tips til, hvordan man bruger, eller en helt almindelig flydende. Jeg har et par forskellige med her i dag, for jeg kan godt lide. Nogle er gode til f.eks. at lave vingen, hvor andre de er rigtig gode til lige at komme ind i hjørnet af øjet. Derfor der kan jeg godt lide at veksle, så hvis man har forskellige eyeliner, så synes jeg, at man skal bruge dem sammen, hvis det vel at mærke er den samme farve. Den ene jeg har, det er Masterpiece fra Maybelline. Den har en, som I kan se her, en lang pensel, og derfor er den rigtig god til lige at lave buen rundt omkring her. Det kan jeg i hvert fald godt lide at bruge den til. Den anden jeg har, det er en fra Oriflame Eyeliner Styler, hedder den. Men jeg starter ud med min Maybelline eyeliner. At lave vingen, det er, at du styler efter, at vingens spids skal pege op mod spidsen af dit øjenbryn. Det kommer til at passe bedst til dit ansigt, hvis du simpelthen kører efter på den måde. Og start med at tegne det op i omridset, så kan du senere fylde det ud. Start med at tegne den nederste linje og se om du kan ramme spidsen op mod øjenbrynet. Til det her vil jeg gerne bruge min Oriflame Eyeliner Styler. Og så simpelthen, når du har tegnet din nederste linje, så skal du simpelthen bare føre den øverste linje ind i spænd med linjen over dit øje. Det var alt for min Winged Cat Eye Eyeliner tutorial. Jeg håber, I kunne lide den, og I kunne bruge den. Hvis I kunne, så tryk thumbs up dernede, så bliver jeg i hvert fald rigtig glad. I kan også trykke subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. I kan selvfølgelig finde os på Facebook og på beautyhype.dk. Vi ses næste tirsdag. Hej hej!